gør man det. Yes, okay, jeg fornemmer, du er klar. De vil være klar. Er du klar jeg til er fuldstændig klar. Godt, okay, og bare giv den gas! Dans og få gang i blodomløbet! Og symfoniorkestret har ikke noget lækker dans. Du har fået hatten på. Jeg elsker dig.